Jamen, så skal jeg vise dig, man sådan laver, hvad det hedder, en virtuel maskine, og så bagefter, hvordan man installerer en Linux på så den virtuelle maskine. Så den virtuelle maskine, så bruger jeg VMware. Øhm, så kan vi se playerne her, og så trykker Windows, fordi vi har en Windows computer, men vi senere hen på så playeren laver en Linux inde på den. Men lige nu er det bare på Windows. Så venter jeg lige hurtigt på at installere. Så åbner vi den og siger, hvad den siger. Siger bare ja, launch den. Og ligger med arbejde. Kommer den der. Det er bare setup, så det er tekst. Og så, hvis du er rigtig, så skal du læse igennem alt det hele, men det gider vi ikke. Vi siger bare accept. Next. Og så siger den, hvor du gerne lige vil gemme det. Vi gemmer det lige hurtigt et sted, som jeg husker. Så vi sætter den i D-drev. Og vi tager bare den helt normale version. Og spørger den om opdateringer og sådan noget. Og ja, vi vil gerne have den tjekke opdateringer. Og vi vil gerne join Customer Experience Improvement. Og det gør, at det bliver bedre, vi bruger det. Spørger den, om vi vil gerne lave en desktop på vores desktop-ikon. Og startmenu indenfor der. Det vil vi gerne. Så siger vi bare install. Så kan vi se, at der er kommet en desktop-ikon, som der hedder en VMware. Og så siger den nødvendige fil, og filen ja på VMware skal bruges, angiver stilen, hvor filen skal, ja, og den ligger på drev D. Så ja, det passer fint. Men bare. Den vil gerne herinde over. Nå, man skal bare gøre det 2 gange. Den kunne ikke finde den lige i starten. Det var sjovt, at den ikke kunne finde mit drev. Men ja. Så venter vi lige hurtigt lidt. Så er den klar nemlig. Og finish. Der kan du se, at vi har fået VMware Workstation 17 Player. Og det er altså vores virtuelle maskine. Og når vi åbner den, ja, vi vil gerne bruge den til gratis, og ikke at vi bruger den til, hvad det hedder, med firma og sådan noget, at vi vil bruge det til at lave produkter ud af det. Ellers skal man købe nogle nøgler til at gøre det kommercielt. Men ja, vi siger continue, fordi det er gratis, og det skal vi bruge. Og så siger vi finish. Så har vi vores Workstation Player. Nu mangler vi bare lige at installere en Debian-fil, som der er vores, hvad det hedder, Linux version. Så den trykker vi på det her link, så vi kan downloade det. Nu venter vi bare lige igen. Hvorfor? Yep. Og så siger vi create new virtual machine. Og så skal vi lige hurtigt gå ind og browse efter den, som vi lige har fundet.
og den er bare under overførsler, og den er der. Så du se Debian 11 X version 64 bit detected. Det er så vores Linux version, som vi lige har installeret, og den har vi bare sat ja til, så bare next. Og hvad vi kalder den, Debian, ja, lad os bare kalde den Debian 64. Og location, den sætter vi også på der hvor vi havde den anden, så på D-drev, eller jeg gør, men de sætter det bare hvor I gerne har lyst. Og så siger den hvor stor skal det være maksimum, hvad det hedder, download, altså hele Debian, og den recommender 20, så det tager vi selvfølgelig, fordi det vil den gerne have, helst. Så her split, det betyder bare at du kan rykke den over på andre, hvad det hedder, andre maskiner, så du kan give den til din ven, og så får han den bagefter, eller at du bare vil have den på dit fysiske drev og ikke kan dele med andre. Vi siger bare split, fordi at det giver bare bedre mening, hvis nu du skulle give den til en anden. Så her så står der, hvad for nogle settings den skal bruge mindst på at det kan køre, og det tænker jeg har, så og nu kan jeg se hvor den kører lige nu på min lokation D, og hvad den hedder, versionen, systemet, og så hvor højst maksimum gigabyte. Ja, og så tager vi bare power on after creation, yes, så vi bare finish. Adgang nægtet. Okay, så vi skal lige lukke den ned igen. Jeg skal køre som administrator, tror jeg. Så virker det for mig. Så jeg kører lige playeren som administrator og gør det lige op igen. Så der, og den havde fundet den fra før, så jeg bare next igen. Og så browser, så går det ind og sætter den på D igen. Done der. Data, der. Next. Og så bare, ja. Sådan der. Og så finish. Sådan der. You're running virtual machine. Ja, den siger bare, at du gerne må køre det. Så, nu er vi i selve install, ja, hvad kalder man det? Man kalder det startmenu. Ja, vi siger bare startmenu, BIOS-menuen. Vi vil gerne have en graphical install, så vi siger bare med det p-test, så den kan du gå op og ned. Som sådan her, og så bare enter på graphical install. Så skal lige load der, så hvilket sprog. Vi vil selvfølgelig gerne have engelsk, og så vi siger continue. Og så siger vi, at det er time zone vi er i. Vi siger bare Danmark, som vi er i. Så søger vi lige efter. Og den kommer så ikke frem, så tager vi bare United States. Nej, vi siger bare order, fordi vi er ikke på, så vi siger bare order. Continue. Og så siger vi er i Europe, fordi det Danmark er i Europa. Continue. Nu kan vi finde Danmark under Europe. Yes. Og så skal vi finde vores sprog. Og her tager vi bare, hvad det hedder, United States. For det er bare hvilket sådan sprog det kommer til at køre på. Og vi har ikke et sprog inde på den her virtuelle maskine, eller hvad det hedder, Debian, som der er vores Linux. Så ja, vi siger bare United States. Og så keyboard, den kører vi bare efter vores eget keyboard, så det er dansk.
Så, der skal lige hurtigt installere nogle medier og sådan noget. Nå, så er vi nået til, at vi skal give det navn, efter lige har installeret det. Så vi kan bare kalde den Debian, som det kører på, så det er fint nok. Så vi kan continue. Så har vi et domænenavn. Det, ja, vi har ikke på den måde et domæne, så vi kan bare, ja, vi kalder den bare noget. Vi kalder den bare en forkortelse på Debian, så vi kalder den deb. Lad os bare sige videre. Så, nu er det meget vigtigt det her. Det er selve din, adgangskode til, når du skal skrive en masse commands ind i selve Linux, hvis du skal bruge din, command prompt. Så vi kan bare sige, at det hedder root password, det er 1, 2, 3, 4, 5. Og så siger vi bare igen 1, 2, 3, 4, 5. Og vi kan bare lige for os at være sikre. Ja, så er det bare videre. Så er det navnet, du gerne vil have på den bruger, du kommer til at lave. Så vi kan kalde den der sker noget crash. Så prøver jeg lige hurtigt igen at lave et navn, som jeg ikke fik lov til før. Så nu kalder jeg den Oliver. Det fik jeg lov til denne gang. Det var godt. Og så skal vi sætte op en bruger inde på den. Så vi skriver bare Oliver for username. Og så laver vi en kode til det, som du også skal bruge til selve. Førhen var det administrator. Nu er det bare din egen adgangskode til din bruger, når du skal logge ind på din virtuelle maskine, som der er Linux. Fordi det er en Debian maskine, vi har installeret. Så vi kan kalde den det samme password igen, men vi kan også lade den nyt. Så i stedet for 1, 2, 3, 4, 5, laver bare 1, 2, 3, 4. Bare lige for at se, om vi har skrevet rigtigt. Bare yes. Continue. Så spørger den om, hvordan den skal vise os vej igennem. Om den skal bruge hele disken, eller om den bare skal bruge nogle dele af disken, eller og det er bare bedst bare at bruge den, guider version på hele disken. Så vi siger bare continue. Det er bare den normale standard. Så ja. Så har vi den disk med dataene, med VMware. Og så siger vi bare alle filer. Og så finish partitioning. Yes. Og så vil vi gerne lave, ændringer på disken. Og det vil vi gerne. Da så spørger den, om vi gerne vil scanne medier. Og det vil vi så gerne ikke. Så vi siger bare no. Og vi siger continue. Og så hvad fanden filmspejl det skal være i.
Vi siger Danmark, fordi det er vores, hvad det hedder, country, eller det er mit i hvert fald. Yes. Og så tager vi bare den helt standarde DB, som vi har kaldt den. Og så det DB'en den hedder, og så den var .org. Så skal vi lave en... Eller, nej, vi skal ikke lave en TTP. Det behøves vi ikke. Så vi bruger bare den standard, som du kan sige her. Og vi bare kan lade den være blankt. Så vi siger bare continue. Nu spørger den dig om, at den gerne må, sende de ting, som du har lavet på selve dit Debian til dem, der har lavet det, developsene. Så medmindre du ikke vil have det, så bare sådan, nej. Det gør jeg i hvert fald. Så jeg siger continue. Så nu er det, alt det software, som vi gerne vil have installeret på den, når det er, vi skal have lavet den. Altså bare før vi har... Så det setup her, hvad vi skal have software. Så det kommer an på, hvad du gerne vil have, men vi tager bare alt sammen af dem, som der, de tre, som der er puttet ind. Vi behøver ikke at installere flere ting, så vi siger bare continue. Så nu siger den, at eller nu spørger den om det skal være, at den her installation, om det kun skal være selve det operationssystem, som der skal være på computeren. Om det er det eneste, der skal køre, eller om det skal også køre andre ting. Så lige nu har vi bare installeret Debian, som der er en Linux, og det er bare den, vi gerne vil bruge. Så vi siger bare, som den har sagt, ja, til at den kun skal køre Linux. Og så her, så hvilken harddisk. Vi behøver sikkert lave en manual, så vi tager bare det drev, den har selv lavet til os. Så continue. Så siger den er færdig. Så kan vi sige continue. Og hvis du lige har tænkt på den her nede, så er det bare nogle tools, der gør, at min museklikker og keystroke bliver bedre. Så jeg behøver ikke installere tusind, så jeg siger bare remind me later, hvis nu jeg vil have lyst til det. Men jeg gider ikke lige nu. Bum. Men her, så kan du se, at jeg har min bruger. Og så hvis jeg klikker på den, og så skriver min, kode, hvilket var 1, 2, 3, 4, 5. Nej, det var 1, 2, 3, 4, fordi det var 1, 2, 3, 4, 5. Det var developer eller administrator password. Så vi siger 1, 2, 3, 4. Så det her vi skulle have husket og skrive dem ned, hvis nu du ikke kunne huske det. Det var så det, jeg vil vise med, at hvordan man installerer sin virtuelle maskine, og hvordan man installerer Linux. Tak for det.